God aften og velkommen til Gåsen og Falken. I aftens program skal det handle om selvportrætter. Vi befinder os lige nu på Luciana I Vindebæk. Vi har valgt at bevæge os gennem kunstens historie, hvor mange store navne af designere har valgt at lave selvportrætter. Vi vil i aftens program fokusere på Giorgio di Chirico og hans selvportræt fra 1956. Vi har dykket ned i de gamle arkiver, hvor vi har fundet interviewer Vandt gassehold med selveste Giorgio di Chirico. Vi sidder her sammen med selveste Giorgio di Chirico, og vi vil gerne stille dig nogle spørgsmål med hensyn til dit selvportræt her. Kan du fortælle os noget om dybden i billedet? Jo, jeg har lavet billedet, så der er en lille smule dybde. Det kan man blandt andet se på statuen, som der er længere bagved end mig selv. Man kan også se det på gardinet og de mørke skygger, og så kommer der et lys herfra af. Ja, hvad med nogle af farverne? Er det bestemt? Ja, jeg har brugt farverne rød og grøn for at give en kontrastfarve, så jeg selv sådan kommer til at stå frem i billedet, fordi jeg ser mig selv højtidelig. Hvordan er skyggerne på billedet? Som man kan se på et billede, så har jeg malet med en masse egenskygger, for jeg kommer til at se mere menneskelig ud, og som der skaber mere dybde i billedet. Hvordan er perspektivet i billedet? Ja, som du kan se, så har jeg lavet mit perspektiv, så det er et 3/4 profil. Det har jeg gjort blandt andet, fordi at jeg ser mig selv meget højtidelig, og derfor vil jeg gerne stå frem i billedet. Hvor har du valgt at placere dig henne på billedet? Jeg har valgt at placere mig selv i forgrunden, sammen med min notesbog, hvor jeg skriver alle mine vigtige tanker ned, fordi jeg synes, at jeg er så højtidelig og vigtig. Giorgio di Chirico, han blev født den 10. juli 1888 og døde desværre den 20. november 1978. Han var meget kendt for sin metafysiske periode og drømmelignende bylandskaber. Ja, og det var så alt for i aften. Næste uge skal vi igen omhandle selvportrætter, og den her gang fokuserer vi på Frida Kahlo. Hvis du har yderligere information, så gå ind på falkenogåsen.dk.